hedder Henrik Sangenberg, og jeg er direktør i Foretale. Og med mig har jeg... Jeg hedder Dan Larsen, partner i Foretale. Og vi skal i dag snakke om cost out, som jo er sådan en samlebetegnelse for en række aktiviteter, man laver for sådan at mere systematisk at gå sine IT-omkostninger igennem. Vi ser flere og flere af vores kunder bevæge sig ind i sådan nogle cost out-initiativer, hvor de tager sådan den der gennemgang af samtlige IT-omkostninger med henblik på at finde besparelser og mulige sådan optimeringer. I finansministeriets sammenhæng, der vil man kalde det for en budgetanalyse. Og det laver de tit inden for det offentlige, hvor man sådan går nogle institutioner igennem fra den ene ende til den anden. Og det, vi har tænkt os at give her i dag, det er i virkeligheden nogle værktøjer og en tilgang til sådan cost-out-disciplinen. Ja, fordi, hvad kan man sige, ikke det modsatte, men en anden måde at gå til cost-out er jo ved at gå, bare tage nogle enkelte poster, uden i virkeligheden at vurdere dem. Det, den samlede portefølje op mod hinanden. Så det, vi kommer med her, er den her mere bredde først, hvor man ligesom får et overblik over, hvad er det for nogle poster, vi har, hvad er det, der fylder noget i budgettet, og hvor er det så, der er størst sandsynlighed for, at vi kan finde nogle penge, hvis vi går med en målrettet indsats på det. Præcis. Men ellers så tænker jeg, at vi går i krig. Så kommer vi herned. Vi er ganske kort om os. Jeg tror, de fleste af jer kender os. Men det, vi laver, er jo ting, der har med IT-økonomi at gøre, sådan helt generelt. Specifikt arbejder vi meget inden for benchmarking, både benchmarking af drift, benchmarking af vedligehold og benchmarking af software. Og så har vi faktisk også, udover at vi hjælper med de her meget sådan fokuserede IT-økonomiske tiltag, så kigger vi også, hjælper vi også folk med strategi, og vi hjælper dem faktisk også med forhandling. Mm. Og jeg vil da gerne lige reklamere for her i eftermiddag, fordi jeg er der specifikt er interesseret i Microsoft, så har vi en voldsomt velbesøgt webcast i eftermiddag, som jeg først tror, nogle af jer har tilmeldt jer allerede, om de nyeste prisstigninger, der er kommet på Microsoft-produkter, og hvad man kan gøre med dem. Så det er da i hvert fald værd sådan lige at kigge på. Jeg ved ikke, om du vil tage os altså lige sådan sige ganske kort, hvorfor er det, folk går i krig med at initiere egentlig cost-out-programmer? Jo, men tit så lidt, som står her, så kan vi jo dele op i to forskellige altså, områder, hvor det ene er, hvis der kommer nogle ekstra eksterne faktorer. Altså man kan sige, at der er sket noget ændring i ejerskab, eller der kommer et eller andet i markedet, der gør, at man bliver nødt til at sadle om. At der er et eller andet, som altså man kan sige, økonomien lige pludselig gør, at nu ser vi ind i en recession, som gør, at vi lader os forberede os på det, ved allerede nu, og ligesom finde de områder, hvor vi kan forbedre margen lidt. Og så er der de interne, som er mere sådan noget med, jamen, lad os prøve at finde, vi vil rigtig gerne fokusere mere på det her, men hvordan finder vi penge til det? Er der nogle optimeringsinitiativer, som man selv har identificeret, som afføder nogle andre optimeringsinitiativer, eller noget finansieringsbehov? Og det er jo, man kan sige, de er jo lige vigtige. Det er ikke så, fordi der er det ene, der... Men det kommer lidt af forskellige behov, eller fra forskellige sider. Præcis. Og når vi kigger på IT-økonomi, så vil vi jo gerne fordele IT-omkostninger efter vores egen IT-omkostningsmodel. Det har vi faktisk hjulpet en del kunder med at gå ud og splitte deres IT-økonomi ad. Og vi anbefaler også, at hvis I står sådan over for at kigge på jeres IT-kontoplan, at I så overvejer de her to dimensioner, sådan så alle omkostninger falder både i en omkostningskategori, og her kommer vi til for eksempel hardware-kategorien, så man ligesom kan splitte den ud, så hvor meget bruger vi faktisk på hardware, på tværs af det, vi kalder ydelseskategorierne, som er de forskellige ydelsesområder, IT leverer. Og den er jo lavet sådan, så drift fylder rigtig meget, og det er jo fordi, der findes en række sådan distinkte driftkategorier, serverdrift, storage drift, drift af applikationer osv.,
som har deres egen sådan både omkostningsdynamik og, hvis man outsourcer dem, deres egen prisdynamik. Derfor er det vigtigt at kunne skille de her ad. Og når vi senere skal kigge på de der hypoteser, vi gerne vil søsætte for jer i forhold til cost-out, jamen, så er det også vigtigt, at de bor forskellige steder. Så vi har de første kategorier, det er driftskategorier frem til den, der hedder telefoni. Og så kommer der den, og det var dig, Tina, der nævnte den her med application maintenance, altså applikationsvedligehold. Det er en selvstændig kategori, den er faktisk ofte ret stor. Og så er der applikationsudvikling, og så kommer der det, vi kalder de tværgående styringskategorier. Og når vi kigger cost out, så vil man typisk være fokuseret på de ting, der ligger, om man så må sige, til venstre, altså alle driftskategorierne og vedligeholdelseskategorien. Hvis man vil spare på applikationsudvikling, så vil det typisk være, at man går ind og kigger, ja, enten at man simpelthen undlader at lave noget udvikling, man havde planlagt, det er jo en måde at spare på. En anden måde, det er, at man kigger på de timepriser, man betaler for de folk, der hjælper en med udvikling. Og der må man sige, der er vi jo i en tid lige nu, hvor det der med at lave den form for pres på priserne, er langt sværere, end den har været tidligere. Det her med de tværgående styringsaktiviteter, det kan give mening at benchmark dem, men ofte finder man ud af, at det er der i hvert fald en del af vores kunder, der gør lige for øjeblikket, at der faktisk er en vis underbemanding. Altså der er en tendens til, at virksomheder underbemander de her tværgående styringsfunktioner. Og navnlig den, der hedder leverandørstyring, der kan man sige, at det er en rigtig dårlig idé at underbemande den, for den betyder typisk, at man så bruger flere penge de andre steder. Så det her med contract management, vendor management, category management osv., er jo områder, hvor vi kan se, at der faktisk er en ret klar sammenhæng mellem, hvor mange mennesker man har, og hvor meget man betaler for meget i nogle af de andre kategorier. Så fokus for sådan nogle cost-out-øvelser er typisk på driftskategorierne og på vedligeholdelseskategorien. Det vil typisk være der, man kigger. Ja, hvis man, altså det er jo ikke sådan, at man så tager, lad os nu tage vedligehold, og så ser man bare på den søjle, og tager det ud for det. Nej, det kommer så netop an på, om man har, hvor meget er det outsourcet, er det en aftale, man har, eller er det flere aftaler? Hvis det er flere aftaler, så vil du gå ned og kigge på de enkelte aftaler, hvor gode og hvor meget bedre kan de blive. Eller er det internt drevet? Jamen, hvor meget bruger vi egentlig på det? Er der noget, der kan gøres bedre? Er der et eller andet ved systemet, som gør, at vi bruger utrolig meget? Kunne vi gøre et eller andet skifte, der gjorde, at vi kunne nedbringe de her vedligeholdelseopkostninger? Så det er jo ikke, fordi vi sidder på totalen her og bare siger, nå ja, den her søjle, den er godt nok for høj. Det kommer lidt an på, hvordan det er skruet sammen, men den her granularitet, vi har her, giver ligesom ideen for, jamen, de forskellige rækker er virkelig også der, man vil tage dem sådan en af gangen. Og så kan der godt være flere outsourcing-aftaler, for eksempel, hvor man så skal dele det op, eller flere software-aftaler, eller noget forskellige hardware, under hver af servicekategorierne. Men det er nede på det niveau, vi skal ned for reelt at analysere, om der er noget at bespare. Men det her, det er jo ligesom, som du siger, det er den måde, vi deler dem op, fordi det her, hvor kosten ligesom skalerer ens i de her forskellige i de forskellige kolonner, altså at server det bliver skaleret ud fra en type cost driver, og storage det er en anden cost driver, der driver den. Præcis. Hvis vi lige skal tage sådan noget om de store tal i det her, så kan man sige, hvis man her nederst til, imellem os, der har vi nederst til højre, der har vi ligesom det samlede IT-budget, yes. Hvis man forestiller sig, hvis man siger, det er 100%, så vil det ofte være sådan, at driftskategorierne frem til telefoni, de tegner sig for 40-50%, nogle gange der mere. Applikationsvedligehold, sådan typisk sådan en 20-30% af IT-budgettet. 10% måske til de der cross-functional, altså tværfunktionelle styringsaktiviteter. Og så applikationsudvikling, det er resten. Det er jo typisk sådan en 20-25%. I sådan det typiske IT-budget. Men det er jo, altså skal jeg sige, det er jo ikke en kopi, man kan gå og styre efter. Det er jo i bund og grund et valg, præcis, hvor man lægger sig der. Vi har jo kunder, hvor 40% går til applikationsudvikling, men det, når vi tager det frem, er det jo også for at sige, der hvor de store penge ligger, det er typisk i driftskategorierne. Der ligger faktisk ofte ret mange penge. Og når man så zoomer ned på driftskategorierne,
så er server og storage og netværksdrift sådan de og drift af det vi kalder end user computing, det er de store. Og det er jo klart, at end user computing for virksomheder med rigtig mange ansatte, så fylder den jo selvfølgelig rigtig meget. Men det er altså sådan de forskellige kategorier. Vi har en webcast, som I også kan gå ind og se på vores YouTube-kanal, der netop handler om omkostningsstyring af IT-omkostninger. Der går vi lidt mere i dyb med de her nøgletal. Så lad os komme videre til, hvordan man sparer penge. Yes. Og man sparer penge ved at være hypotesedrevet af vores bud. Og vi har lavet 10 sådan færdigbagte hypoteser om, hvor besparelserne ligger. Og dem kommer vi til lige om et øjeblik. Men hvis I vil lave noget cost out, så er vores bud, hvis man sidder i sådan en IT-funktion og gerne vil lave cost out, så er vores bud 1. Sørg for at gøre det, før der er nogen, der kommer og beder jer om at gøre det. Vær forberedt på, at der kommer nogen på et tidspunkt og spørger jer, om I kan spare penge. Så er det en god idé at have de her analyser liggende. Mm. Så man siger, det har vi faktisk styr på. Og så er det vigtigt, at sørge for at styre forventningerne. Der er nogle af de her besparelser, der er ganske omfattende, men som også tager noget tid at implementere. Og det vil sige, det her med at love en stor besparelse på et internt driftsområde og love den hurtigt, det kan være farligt. Så sørg for at styre forventningerne. Mens der er andre ting, hvis man for eksempel ved, at ens Microsoft-aftaler til forhandling næste år, og man kan se, at der er et potentiale for både at optimere og bespare, så kan man måske i højere grad sætte forventningerne til, at det vil give en kortsigtet besparelse. Og underliggende det her er jo i bund og grund også, at altså, have det overblik, eller have et overblik over, hvad er det egentlig, vi bruger pengene på. Eller hvis der kommer nogen og spørger, hvad er det, vi bruger pengene på? Hvad er det, der har flyttet sig siden sidste år? Altså lidt i, det kunne være den måde, vi lige bygget op på før, eller noget lignende, hvor man i bund og grund kan svare på de spørgsmål, der er. Der vil være de første, altså hvad er det, vi bruger penge på i IT? Ja. Altså det er en del af det der med at være forberedt, ikke? Præcis. Lige præcis. Så sørg for, at I har en proces for, hvordan I rent faktisk høster de her ting. Husk, de kommer aldrig af sig selv, de her besparelser. De kræver, at man rent faktisk forfølger dem. Og så sørg for at opdatere jeres omkostningsbillede løbende. Det kan vi sige, at der er nogle af vores kunder, der er rigtig gode til. Og de benchmarker jo selvfølgelig rigtig fint, når man har en intern proces for løbende at opdatere sit omkostningsbillede. Og vurdere sine omkostninger. Den her tror jeg lige, vi går hen over. Og så vil jeg tage denne her og så sige, det der sker med forskellige kategorier af driftservices, det er, at de udvikler sig, altså markedsprisen, og dermed også den pris, man selv kan producere ydelserne for, de udvikler sig over tid, men forskelligt. Det, man kalder end-user computing, det har sådan det, vi kalder et moderat prisfald over tid, som skyldes sådan effektivisering i måden, man kan levere de her forskellige end-user devices på, og graden af automatisering. Service desk og netværksdrift udvikler sig også med sådan et moderat fald over tid, mens sådan noget som server- og storage-drift, altså den rå infrastrukturdrift, den er historisk faldet meget over tid og jævnt over tid. Og det vil sige, at det er jo typisk også det er vigtigt at have sit fokus. Mens sådan noget som applikationsdrift og databasedrift, det er områder, som er sådan ret FTE-afhængige, og hvor vi ikke har set sådan nævneværdige prisfald gennem adskillige år. Så det er også bare lige for, at man har sådan den her pejling på driftsområderne. Hvor er det, det kan betale sig at kigge? Og det bringer os så til de 10 hypoteser. Og skal vi ikke for at få sådan lidt dynamik i det, så tager vi hver anden. Okay, ja, ikke? Så tager jeg de ulige. Du tager de ulige. Så starter du. Yes, nemlig. Og den første handler om det der med netop kapacitet. Og altså, at man har den der tese om, jamen, vi har højst sandsynligt noget overkapacitet. Og det er ikke en helt dårlig tese, fordi helt naturligt i mange af de processer, der er sat op i organisationer på, hvordan man skruer kapacitet op, er der sådan en tendens til lige at være på den sikre side hver gang.
Og når man har gjort det rigtig mange gange, eller rigtig mange små gange, så har du til sidst en væsentlig overkapacitet. Det har vi set ja, nærmest hver gang, vi går ud og måler på det her. Medmindre man selv har gjort noget aktivt for ligesom at holde øje med, hvor meget er vores samlede kapacitet i forhold til vores behov. Når der er nogen, der beder om et nyt system, så bliver der skruet en ny server op, og den skal i hvert fald være god nok til at det vokser over tid, fordi man gider ikke at pille ved den igen i morgen. Men det er det der med, hvor meget stort er, eller hvor meget for stort er det fra start af. Men det er jo altså, det er CPU og RAM og storage og sådan nogle ting, hvor man skal gå ind og se, har vi det, har vi for meget skruet op, eller er det nogenlunde passende. Det er også sådan noget med at kigge på, hvordan har vi arkiveret, eller har vi overhovedet arkiveret vores storage? Altså, hvor kold er det data, vi har liggende? Kunne vi gøre det på en billigere måde, fordi der måske er 70% af data, der slet ikke bliver læst på inden for de sidste 2 år, eller hvad det kan være. Ikke? Så kan man lynhurtigt finde bedre måder at opbevare sine data på, i hvert fald billigere og mere formålstjenligt. Så er etteren, right-sizing, som vi også kalder det. Toeren, det er, at det er det, vi snakkede om før. Der er en række af de her driftskategorier, der historisk er faldet ganske betydeligt over tid. Og derfor er hypotesen om, at man lige nu i dag har noget outsourcet drift, der er over markedspris. Den er næsten altid sandt, hvis man ikke har tjekket eller reguleret sine priser inden for de sidste 3 til 4 år. Så vil der altid være en eller anden form for overbetaling. Der er nok nogle af jer, der spørger, hvad sker der lige netop nu? Da er priserne ikke ved at stige igen osv. Der er vores bud, at altså for det første, det kan godt være, at priserne de flatliner et stykke tid, men hvis I har indgået en aftale for 3 år siden, så er priserne faldet ret betydeligt inden for de sidste 3 år. Serverpriserne er faldet cirka 20% inden for den periode, og storagepriserne cirka 30% inden for den periode. Så det er rimelig en gående for os, at I kan hente nogle priser selv i et marked, hvor priserne ikke falder lige for øjeblikket. Det tror vi så i øvrigt, de kommer til at gøre igen. Så er der jo, nu gik du lidt hurtigt over den, men man kan jo skelne mellem de her cost findings, eller cost out, om det er på CAPEX eller på OPEX, man i virkeligheden interesserer. Det kan der jo være forskellige grunde til, at man hellere vil lede efter noget CAPEX, eller man vil finde noget OPEX. Hvis man gerne vil af med nogle store, altså nogle investeringssummer, som du står overfor, altså noget CAPEX, så kunne en måde være at overgå fra at eje til at lease hardware. Og det kan jo ligesom jævne den her investeringsbyrde ud over tid, og det kan være, at det netop er det, der skulle til for, at man kan få det her CAPEX-billede til at hænge sammen. Så er der hypotesen om, at det, vi har in-house, det kunne vi faktisk få billigere, hvis vi outsourcede det. Det er jo en hypotese, som kan blive næret af, at man for eksempel har et område, man ikke har arbejdet sådan målrettet med at automatisere. For eksempel en helpdesk. Der kan jo være 100 grunde til, at man gerne vil have tingene insourcet og aldrig overvejer outsourcing. Så det er klart, at det her skal jo ses i sådan en større sourcing-strategisk sammenhæng, men hypotesen kunne være, at der var områder, hvor man kunne få en besparelse ved at outsource. Det kan også være, at det er en del af ydelsen. Det kan for eksempel være det med at levere end-user computing, at klargøring og levering af PC'er er noget, man outsourcer, mens at man fastholder on-site supporten som noget insourcet. Altså, så det er outsourcing af nogle driftsydelser eller nogle driftsaktiviteter. Den hypotese er altid god at have. Så kan man også kigge lidt tilbage på de kravspecifikationer, man har gjort i starten af man kan sige et udbud eller en aftale med en outsourcing aftale. Altså hvor er der noget af de her slager eller nogle af de her vilkår og betingelser, som vi stillede krav om, som vi i bund og grund ikke har behov for. Nogle af de her kan drive enormt meget kost, og fordi de udgør en stor risiko eller at man skal have et helt andet driftssetup, hvis man skal have en slag over et eller andet vist punkt. Og man kan sige, det er jo primært for vores outsourcing-kontrakter, men du kan sådan set også lave den samme øvelse på de interne sådan slager,
hvad er det for en serviceniveau, vi vil have? Er det, altså, kan vi skrue lidt ned på det? Kan vi slække lidt på de krav, for så på den måde at gøre det nemmere for driftsorganisationen og levere til den pris, de nu er? Det kan være, man er underbemandet i et område, og man så går ind og siger, at det er fint nok, vi kan også godt leve med, at der er måske lidt mindre, eller hvad er det, lidt lavere oppetid på netværket, eller hvad det nu kunne være. Så en all-time classic, som vi jo her i huset, jo ofte er involveret i, det software-aftaler. Altså, at man betaler for meget for sin software. Og at man gennem sådan en fokuseret genforhandling rent faktisk kan reducere sin betaling til Microsoft, SAP, Oracle, IBM. Det er der masser af eksempler på, man kan, fordi der er en enorm prisspredning på, hvad software-aftaler koster. Og så er der en lidt mere sådan bredere betegnelse, men det her med overlappende funktionaliteter, det kunne sådan set lige så godt også være software, at man har to konkurrerende systemer, som i bund og grund kan det samme, eller hvor de kan noget, har noget overlap. Ved at reducere det ene, og eventuelt så få den anden funktionalitet på det andet, eller det samme gør sig gældende for hardware, at man ligesom for kortlagt, hvor meget overlap der er mellem det, man har. Det kan virkelig også nedbringe en kompleksitet, som man har skabt over tid i hele ens IT-miljø. Og det er så, og i virkeligheden også en ting, der sådan ret naturligt kommer i organisationer, hvis man ikke får ryddet op løbende. Så er der 8'eren. Nu er vi tilbage på software. Jeg får alle software. Og man kan sige, at 6'eren handler om, at man simpelthen laver en aftale med leverandøren om, at vi vil have det billigere. 8'eren handler om, at man optimerer brugen af sin software. Og der er en lang række sådan, måder, hvor man kan optimere sin udnyttelse. Det kan enten være ved, at man optimerer den hardware, der ligger nedenunder, og som rent faktisk bestemmer, hvad man skal betale for sin software. Eller det kan være, at man kigger på nogle af de andre metrikker, der driver prisen. Det kan for eksempel være forskellige brugertyper for SAP. Det kan vi lige kigge lidt på senere også. Yes. Og så er der vedligehold, som vi nu har nævnt et par gange. Man kan sige, lige præcis den er jo også et sted, hvor vi typisk finder enormt store summer, hvis man ikke har justeret sin pris. Fordi det vi gerne vil se, eller det vi typisk ser, er jo, at vedligeholdelsesbehovet falder over tid, jo mere moden det system er i sådan integreret og sådan, i organisationen. Og det handler egentlig bare om at tage det op og se, hvor meget aktivitet er der nu på den her vedligehold i forhold til, hvad vi betaler. Og det kan godt være, det passede, at man havde en god pris, da det startede, men så skal man ligesom tage det op i det år, vi står i nu. Man kan se, det, vi har skrevet her, at det er sådan en case, hvor vi har kigget på det så i forhold til, så i 2019 kigget på, hvad var der faktisk, der skete der, i forhold til, da kontrakten blev indgået. Og det er et sted, hvor vi kan finde mere end 50% besparelser som regel, når vi kigger på det der. Ja, det er ret voldsomt, hvad man kan hente på sådan ældre vedligeholdelsesaftaler, der har kørt sådan rimelig under radaren. Og så den sidste, det er jo cloud business casen. Det er der nogle områder, hvor vi kan spare sådan betydelige beløb ved at flytte fra en sådan klassisk on-prem, et klassisk on-prem setup til skyen, og kan vi spare nogle penge der? Ja, og i den kunne man også sige, altså bare for at bygge videre på den, det man har i skyen, kan som regel også, altså kan vi jo også lave noget cost out på, fordi det afhænger af, hvor meget FinOps man har lavet, mens man har sådan sat det op, eller hvor meget cloud management man generelt har, så kan det være, at man i virkeligheden har et lidt inoptimalt eller uoptimalt setup i skyen. Så der er mange penge at spare også bare ved at right-size den del, eller købe ind på en lidt smartere måde. Og nu er planen, at vi den næste time, der tager vi i sådan tour de force igennem de her 10. Ja, også så når vi... Det ved jeg. Hvis vi ikke når dem alle, så er det sjovere at bruge. Hvis der er noget af det, der vækker meget interesse hos jer, så kan vi jo sagtens dvæle lidt mere ved den ene frem for den anden. Så lad os se, hvor diskussionen fører os hen. Måske. Ja, det kan også være, hvis der er nogen af dem,
hvad hedder det, hvis der er nogen af dem, I særlig gerne vil, vil have behandlet, kan I så ikke lige sige til nu, eller skrive i chatten, det må I meget gerne, hvis der er nogen af dem, I synes er særlig interessante. Okay, vi går i krig, og så kan I lige dirigere os i en eller anden retning, hvis der er noget, I synes, at I gerne vil have særligt behandlet. Der var, jeg husker, der var en af jer, der nævnte applikationsvedligehold, som i stok er nummer 9. Ja, lad os prøve vi skal nok, vi lover, at vi kommer derned. Men lad os starte med etteren, overkapacitet. Jeps. Skal vi folde fast i den opdeling, vi havde? Eller så skal vi bytte om. Ja, det kan vi godt. Okay, så kan lad os gøre det. Du vil have software. Det er det, jeg vil lave. Glimmerne. Vi bryder lidt ind. Utilization. I virkeligheden er det ikke super svært at gå ned og lave de der målinger. Man kan typisk ved hjælp af de værktøjer, som man har i sin infrastrukturdrift, hvis det er indsourcet, så kan man typisk gå ned og kigge på de her utilization. Hvis man vil have det sådan rigtig granulært, så kan man sætte sådan nogle særlige værktøjer på. Vi kender sådan forskellige leverandører, der har specialiseret sig i det her. Og hvis det er outsourcet, så kan man jo bede sin outsourcer om at få lavet sådan nogle rapporter, der viser, og det er det, vi ser. Øverst der ser vi sådan en graf, hvor man ser de forskellige server, og så ser man, hvad er det minimale og maksimale utilization, og hvad er det en gennemsnitlig? Og man kan se, at på tværs af alle server, så er der en gennemsnitlig utilization på 6%, hvilket jo selvfølgelig er ekstremt lavt. Det er jo klart, at man er nødt til også at dimensionere sin infrastruktur efter spidserne, men her ser man jo, der er en klar mulighed for at konsolidere noget af den her kapacitet. Der er masser af serverne, hvor makskapaciteten ligger på under 50, og det vil sige sådan to med en makskapacitet på under 50, kan man jo selvfølgelig slå sammen. Og det vil sige, at der ligger et optimeringspotentiale, og det kan man regne ud. Og når man kører outsourcet, så kan man jo bede sin outsourcer om at garantere, at ens kapacitet er udnyttet til en eller anden gennemsnitlig udnyttelsesgrad. Og man kan i hvert fald få lavet de her analyser, så man finder ud af, hvor meget luft der er. Og det er ikke unormalt, at infrastrukturen er ret betydeligt overdimensioneret. Og det gode ved det her er jo så, at når man så først har sparet på hardwaren, så har det de her afledte effekter, at du så dermed bagefter kan spare på nogle database-licenser, nogle server-licenser, eller mange af de her ting, som i virkeligheden også er en stor cost-driver. Så det er i virkeligheden to wins, når man right-sizer sig det her. Det vi jo ofte gør, når vi hjælper folk med at kigge på sådan en cloud-business case, det er jo, at vi siger, jamen hvis du har en on-prem-kapacitet og vil flytte den i skyen, så er right-sizing ofte en meget vigtigt mellemskridt i retning mod skyen. Og det er, altså, fordi det er jo særlig åndssvagt at så tage sin overkapacitet og så lægge op i skyen, fordi så begynder man så virkelig at komme til at betale for meget for den. Ja. Så det er ofte en del også af den øvelse, men der er jo nogen, der undervejs finder ud af, at den største gevinst ligger i virkeligheden i right-sizingen, som vi ser her, og resten ligger i, at man rykker det op i sådan nogle reserved instances op i skyen, ja. For eksempel. Yes. Ja. Jeg tror ikke, at vi... Altså, de analyser, vi kan lave, man skal lave her, bør jo gælde både memory, CPU og disk space, og typisk er det jo på den her fordeling, vi ser her for den her kunde, hvor man kan sige, at det er muligt at lave en 40% eller 39% justering på CPU-delen og 7% på disk. Det er jo meget normalt, at det er sådan de der forhold, vi ser, at det store potentiale ligger på serversiden og noget mindre på disk, fordi man ofte er mere opmærksom på det, og fordi der ofte er sådan en voldsommere vækst i diskforbrug over tid. Så er der toeren. Ja, det er jo de her igen, at de her server storage priser, der falder. Her har vi vores server index, som ja, vi har holdt øje med de her driftspriser på server.
over tid og helt og siden første kvartal i 2010, og her er det så med tredje kvartal i 2022, det er opdateret til. Og der kan man jo se, at det er jo faldet jævnt, og i virkeligheden flader det en smule ud her de senere år. Men man skal også huske, at det er et indeks, så procentvis så er det faldet betydeligt stadigvæk. Og det samme her, det er så storage, hvor I kan se, at den er helt nede i indeks 8 i Q3, fra at være i indeks 100 i 2010. Og man kan sige, at det er jo over tid noget, der minder om 20% fald om året per gigabyte storage. Det er jo ikke, det er jo det, man skal have med det her, er jo ikke, at det er jeres storageomkostninger, der skal falde med 20% om året. Nej, det er per enhed. Så man bruger så typisk også mere og mere storage. Men per gigabyte storage, der er driften af det i markedet faldet med noget, der minder om 20% om året. Og det ser vi stadigvæk falder helt frem til sidste eller tredje kvartal i 2022. Og når man så går ind og kigger på sine outsourcing-kontrakter i det her, så er det jo vigtigt, at afhængig af, hvornår man har indgået den her, og hvis man ikke har haft noget prisregulering i sin aftale, eller man ikke har benchmarket den undervejs eller sådan noget, jamen så ligger den her pris jo højst sandsynligt fast på det, der var en nogenlunde markedspris dengang man indgik aftalen. Og i mellemtiden er driftspriserne så faldet, og dermed kan der være et stort potentiale i at genforhandle den i dag. Fordi man netop markedet er bare faldet over tiden, mens man i mellemtiden. Ja, altså vi lever jo af benchmark. Vi kommer jo tit ud og benchmarker outsourcing, driftsaftaler. Og det vil bare have os på. Vi skal da på. Vi skal da være med. Ja, sådan der. Så når vi benchmarker de her aftaler, så er det, vi ser jo stort set altid, at hvis det netop er 3-4 år gammel, eller det er 3-4 år siden, man har prisreguleret det, så er der penge at hente i at genforhandle en outsourcing-aftale. Og det, man skal huske på, det er, selv om den ikke er udløbet, kan man typisk genforhandle den. Fordi de fleste outsourcing-aftaler har sådan en forlængelsesmulighed, og det kan godt være, at den ligger om et år eller om halvandet år, men alle leverandører er indstillet på at tage en diskussion på et næsten vilkårligt tidspunkt om prisregulering, mod at man lover forlængelsen senere. Og så er det klart, at hvis man gør det, hvis man siger, at den skal forlænges om halvandet år, vi laver en prisregulering nu, så skal man ikke fratage sig selv muligheden for at lave en prisregulering senere. Man kan eventuelt diskutere med leverandøren, om aftalen skal indeksreguleres, for eksempel med vores indeks, det er der flere og flere aftaler ude i markedet, der bliver. Og driftsaftaler udgør, hvis man har outsourcet en betydelig del af sin drift, så udgør en driftsaftale jo ofte en ret betydelig del af IT-budgettet. Og så kommer vi til vedligehold. Og det her er en graf, som er ekstremt vigtigt at kende. Hvis man forestiller sig, at man udvikler et system i 2019, et nyt IT-system. Og det kan være et, der er udviklet fra bunden, det kan også være en tilpasning, for eksempel være et SAP eller Dynamics-system med noget speciel udvikling rundt om, så vil antallet af incidents, det er der, hvor der sker et eller andet, en eller anden utilsigtet hændelse, så gør, at leverandøren skal lave noget vedligehold. Eller problems, som er den sådan blå linje, som er der, hvor der er et reelt bagvedliggende problem, der kræver en større indsats for at få løst. Ja, antallet af dem falder over tid, og det falder ret drastisk efter at i løbet af de første 2 år. Det er det helt naturlige billede. Det, der sker, det er, at løsningen når så det, man kalder operationel modenhed, hvor der er færre fejl. Og det vil sige, så bliver indsatsen hos leverandøren, der laver vedligehold, den går jo fuldstændig parallelt med det her. Så indsatsen efter 5 år, for eksempel, er ikke bare halvdelen af, hvad den var i det første år, efter man havde leveret løsningen. Den er måske en fjerdedel. Og derfor er fastpris vedligeholdelsesaftaler, der ikke bliver justeret, det er næsten altid en dårlig forretning. Så det kan godt betale sig at gå ind og benchmark det her. Og det vil sige, alle vedligeholdelsesaftaler, der har kørt i mere end 3 år, det er en god kandidat til benchmarking. Det er en god kandidat til genforhandling. Hvor meget er, fordi typisk vil man se, at vi er pænt under halvdelen af det aktivitetsniveau, som leverandøren havde, da de indgik aftalen. Så
Det er en god idé, vi har med det her som alt det andet. En del research i Quarterly Analytics, vores research service, hvor man kan læse også om det her, om de forskellige måder, man kan skrue sådan en aftale sammen på. Hvornår kan man genforhandle en outsourcing-aftale? Det kan man stort set hvornår som helst, som jeg sagde før. Ja, det her det er jo sådan et klassisk eksempel på, hvordan en benchmark af en driftsaftale ser ud. Jeg tænker ikke, vi skal bruge så lang tid på den. De er der gerne vil. Efter webcasten, så får I tilsendt et link med muligheden for at downloade præsentationen. Så de er der vil sidde og botanisere videre i det her, de kan gøre det. Ja, så er der CO2. Det er jo faktisk også et element, man kan gå ind og kigge på. Ikke fordi der er så mange direkte er så mange penge i CO2-optimering, men der er typisk en afledt økonomisk effekt for de af jer, der er sådan særlig carbon footprint-orienteret. Der skal I sige, at det er også en anledning til at finde besparelser, ikke bare på CO2-udledning, men også på økonomien. Ja, man kan jo sige, at på grund af mange af de her hypoteser, vi har her, kan du skifte kost ud med CO2, så kan vi kalde det CO2-out. For, altså hardwaren og det der, hvor mange af de der right-sizing ting jo netop vil have samme effekt, eller nogle af de initiativer, du har gjort, vil have haft en effekt, der har nedbragt din CO2. Eller man kan bare til at få et overblik over, hvad er det for nogle områder, hvor vi i virkeligheden ret nemt kan nedbringe vores CO2, hvad er de lavt hængende frugter. Og det gode er, at IT er faktisk et af de områder, hvor vi har bedst data på for virksomheder. Hvor er det der, hvad er deres CO2 footprint, og hvad kan vi så dermed gøre ved det? Fordi det er mange af de her samme øvelser, de analyser, vi kan bruge, bare på CO2 i stedet for kost. Og heldigvis så er CO2 og kost ikke modsatrettet. De følges faktisk tit ad. Så mange af de der initiativer, der er en god idé på klimadagsordenen, det er også en god idé på budgetdagsordenen. Ja, flere eksempler. Flere eksempler. Ja, så kommer vi. Nu kan jeg helt glemme, hvis turen er. Det må være mig, der har fået de lige her. Den her gang. Ja. Yes, du kører. Men det er jo så det der med, at der er noget, vi har. Hvis vi har noget drift in-house, jamen, så kan vi måske få det billigere udenfor, altså ved at outsource det. Og det er så der, hvor vi vil komme med benchmark-værktøjskassen og ligesom lave et helt overblik over, hvad bruger I faktisk internt. Der kigger vi på, hvor mange omkostninger har I, hvad laver alle jeres medarbejdere. Det giver ligesom det samlede billede af, hvad er jeres nuværende omkostninger på de forskellige områder, meget i tråd med den kontoplan, vi viste jer før. Det kan vi så holde direkte op imod, hvad vil det koste at få den samme aktivitet ude i markedet? Hvad vil markedsprisen være, hvis man sendte nogle af de opgaver i udbud? Og det er så ud fra, ja, hvad er det for en kvalitet, og hvad er det for et omfang, den her har? Det får vi nogle markedspriser ud af, og ud fra det kan man så se, jamen, er der nogle områder, der faktisk vil være relativt nemme og gode kandidater til at outsource. Så det er jo det der med, hvis man har en relativt vigtig intern forretning, eller altså en in-house driftsforretning, så kan man benchmark sig mod markedet og se, om man gør det godt eller dårligt. Og det, der er vigtigt, er jo, at en ting er, at man har været effektiv for 3 år siden, men markedet har, altså, som vi viste før, flyttet sig ret betydeligt i mellemtiden. Så det der med lige at holde øje, jamen, gør vi det stadigvæk lige så effektivt, som markedet gør? For der sker jo noget innovation ude i hos de store leverandører, som kan være svært at følge med, og man kan sige, at den der minimumskapacitet, man skal have for at kunne drive det lige så effektivt som leverandører, jamen den stiger faktisk på grund af de her skalafordele, der er ved at drive et driftsetup. Man kan sige, at nogen bruger jo den her type øvelser til at lave den der overvejelse, skal det betale sig outsource. Andre bruger jo også den her øvelse til at sige, vi har faktisk besluttet os for, at vi ikke vil outsource, men vi bruger den her øvelse for at finde ud af, hvor er vi i forhold til markedet, så vi ved, hvor vi skal fokusere på at blive mere effektive selv. Og man kan sige, at nogle af de områder, hvor det godt kan betale sig at kigge, det er for det første selvfølgelig de områder, der fylder noget i ens økonomi. Lidt tilbage til, sørg for at have mappet jeres økonomi ud, så I ved, ligesom, hvad er de store klumper. Det kan godt være, at en netværksdrift ikke fylder så meget, så vil der jo typisk heller ikke være det store potentiale, selv hvis det er over markedspris. Men hvis man har rigtig mange brugere, så kan det her med at kigge på end-user computing-området, skal det være i et.
Der, hvor der sker en rigtig stor udvikling lige for øjeblikket, det er jo på servicedesk. Altså, hvor vi ser, at markedsprisen for servicedesk falder ret dramatisk inden for de sidste 4-5 år på grund af automatisering, selvbetjening, naturlig sprogsgenkendelse, chatbots, sådan en lang række sådan teknologier, man kan tage i brug. Det gør de ude i markedet, og det driver prisen per kant i benchmarken ned. Hvis ens benchmark viser, at man er over markedet, så kan det også være en anledning til, at man så går dybere ned og siger, jamen, hvad er det så for nogle automatiseringstiltag, jeg ikke selv har initieret. Mm. Og så kan det jo blive en langsigtet cost-out. Ja. Et langsigtet cost-out-område. Man siger, vi vil investere i det her automatisering på servicedesk for at få en besparelse, som vi så forventer kommer om for eksempel et år, eller hvor lang tid det nu tager at installere, og i brug tage de her automatiseringsteknologier. Mm. Ja, det er kostmodellen igen, ikke? Og benchmarken? Ja, så kan vi, det er jo det sådan et typisk output af sådan en analyse. Så går vi ind og siger, jamen det her tårn, der er et eller andet, der er det her et eksempel, hvor man er meget omkostningstung på storage i forhold til, hvad markedet vil tage for den samme ydelse. Og det er jo så her, sådan det her billede bag os nu, vil jo sådan sige, jamen måske skulle I overveje at outsource bare jeres storageområde, fordi alt det andet driver I sådan. Nå, nej, det er alt sammen storage, kan jeg så sige. Nå, det er så forskellige typer storage, man driver her. Det er også, ja, man kan gå ind og se på, hvad er det, hvor er det, vi er billige på teknologitype. Hvad er det, vi kan gøre bedre? Eller eventuelt, hvor kan vi flytte noget af vores storage hen? Fordi det driver vi faktisk meget billigere end de andre. Mm. Men igen, samme diskussion. Det er sådan noget med at kigge på databasedrift, ja. Og hvor man kan sige, at det kan være, at man er bedre til at drive nogle typer af databaser end andre. Det kan, og man kan sige, at mange af de her ting kan jo pege ned i alle mulige underliggende problemer. Det er jo ret vigtigt at sige. Så når man er væsentlig over benchmark, så er det jo også vigtigt, at man laver noget root cause analyse og siger, at når vi er væsentligt dyrere på standard storage end benchmarken, hvad skyldes det? Skyldes det, at vi køber hardwaren dårligt ind? Ja. Altså, er vores hardware-investering over gennemsnit, har den været over gennemsnit det år, vi målte, og ikke årene før? Altså, er det på grund af sådan en eller anden pukkel, vi i virkeligheden skal have udjævnet i vores analyse? Eller skyldes det, vi er ineffektive? Eller skyldes det noget helt tredje? Det kan også være, at det skyldes, at man har meget mere installed end forbrugt. Og det vil sige, at ens udnyttelsesgrad af storage-teknologierne er dårlig. Der kan være mange ting her. Der kan spille ind. Og tilsvarende jo med databasepriser, skyldes det noget med kompetencemangel, eller dårlige kompetencer på den ene teknologi i forhold til den anden, eller hvad? Ja, det kan være, vi lige skal trykke os selv væk her. Servicedesk, ikke? Servicedesk. Hvor man, ja, igen ser, jamen her der er vi sådan 8% over, og hvad er det for nogle, så kan man netop gå ned på og sige, hvad er det for nogle tiltag, vi kan gøre for at blive lige så effektive som ja. Hvis man netop har, der kan jo være mange grunde til, at man ikke vil outsource det. Hvis man har et godt, og man stoler mere på ens interne, og ikke vil bruge leverandørstyringen på at have en kontrakt på det også. Ja, og her der kan man sådan se, at hvis man så tager servicedesken og laver yderligere drill down og kigger på, hvordan er man i hvordan stakker man op på level 1, level 2 og user administration i forhold til benchmark, der kan man så se, jamen der er noget af det, hvor man er bedre end benchmark, og noget, hvor man er dårligere, og det kan man jo også bruge til så at sige, okay, hvad er det vi navnlig skal arbejde med. Og det ser ud som om, at user administration er en af de ting. Men det peger jo i retning af noget automatisering og selvbetjening. Ja, jeg tror ikke, vi vil bruge så meget mere tid. Bare at sige, at hele service desk området er et område, som flere og flere kunder får fokus på, og hvor overvejelsen jo netop bliver, hvis vi lægger over benchmark, skal vi så outsource, eller skal vi arbejde målrettet på at komme ned under benchmark og bruge de sådan muligheder, som byder sig netop nu. Mm. Men det er et oplagt cost-out-område at kigge på.
Så er der femmeren, og det er jo den der slagoptimering eller aftale vilkår. Altså som grundlæggende handler om, at man det er jo navnet, hvis man, altså det her, det er jo en outsourcing-kontrakt ting. Men det er jo i situationen, hvor du har en outsourcing-kontrakt, og du for eksempel har den samme slag på hele din infrastruktur, så kan det være, at der er penge at spare i at lave en differentieret slag, et differentieret slagregime. Og det kan for eksempel være, at man skiller produktionsmiljø fra alt det andet. Ja. Og så siger vi, kører med lavere slag på resten. Det vil man typisk kunne få en besparelse hos en leverandør ved. Det kan også være, at man har nogle aftalevilkår, der gør denne her aftale dyr. Det kan være bodsbestemmelser, det kan være bindingsperioder, det kan være rapporteringskrav. Der er sådan en, og de af jer, der har adgang til Quarterly Analytics, der har vi sådan en hel serie om de der aftalevilkår, der faktisk betyder noget for prisen. I kan også gå ind på Digitaliseringsstyrelsens hjemmeside, der ligger der en vejledning, der hedder Cost Driver for driftsaftaler, ja. Som vi har skrevet, som indeholder også sådan en overordnet gennemgang af de aftalevilkår, som man kan skrue på. Det vil sige, har I en stor outsourcing-aftale, og hvor nogle af de her vilkår er gældende, så kan det være en idé at tage fat i leverandøren, eventuelt i forbindelse med, at man alligevel diskuterer enhedspriser, og så også kigge på de her ting. Men nogle gange kan det betale sig bare at kigge på de her ting alene, og se, om man kan få nogle besparelser ud af det. Ja, her har vi vores bud på de aftalevilkår, der driver pris. Kapacitetsfleksibilitet, altså hvor meget kan man skrue op og ned på kapaciteten i sin aftale. Prismodellen, designautoritet, typisk jo ikke noget, man kan ændre, ligesom kompleksitet eller ikke. Er noget, man sådan bare kan ændre fra den ene dag til den anden. Men governance, rapportering, benchmark-klausuler, bindingsperioder, bodsbestemmelser, hvor datacenteret skal ligge henne, og særlige sikkerhedskrav. Det er det ting, der driver pris, og er der nogle af dem, man kan ændre på, så kan man diskutere at gøre det. Ja, det her det er bare. Så får du software. Ja, det skal vi lige på. Det skal vi lige på. Sådan. Ja, der er den her en meget fin... Vi kan godt lide at gå til det med statistik, og nogle gange så har vi møder vi nogle myter ude i det danske IT-land, eller det nordiske IT-land i virkeligheden, hvor et eller andet med, jamen jo større en aftale du har, jo bedre discount får du. Og der kan man jo se, det vil så betyde, at alle de her prikker på den her, hvis det var sådan, at alle de her prikker i det her plot, de skulle ligge på den her linje, på den stiplede linje. Og det kan man så se, at det er sådan set ikke. Her har vi nogle af de bedste aftaler, eller de bedste discounts på nogle af de allermindste kontrakter, altså målt i volumen i euro her. Og det er jo på grund af det der med, jeg ved ikke, om vi får software smile om lidt, men det i bund og grund er bare, det kommer af, at det er jo en forhandlet værdi, og som vi også plejer at sige, dem, der har de allerstørste kontrakter, det er dem, der får de allerbedste sælgere, ikke de bedste rabatter. Og det er så en af årsagerne til, at man ikke sådan bare per default får en meget bedre aftale, jo mere du køber ind. Nej, det kræver hård forhandling, uanset hvilken størrelse din kontrakt er. Du har helt klart nogle bedre... Hvad kan man sige, håndtag til i forhandlingen, jo mere du kommer med til bordet. Men der er også andre ting, der ligesom spiller ind i det her. Og det her, det er bare netop noget statistik på, jamen, hvor meget discount har de forskellige software-kontrakter fået, afhængig af de her spend. Og igen, der er ikke en sammenhæng mellem, at de største kontrakter får de bedste discounts. Så forhandling og forberedelse til sådan en til en software forhandling, altså at man har sin analyse gjort på forhånd, man har ligesom sin opgjort sin batten, man har lagt en strategi. Det er ligesom det essentielle for at få et godt outcome, når du går ind i en software forhandling. Her er der en case på, hvordan man står der, hvad det er for en, ja, det er Microsoft. At det ender med i virkeligheden, når vi lavede en benchmark på hvad er det, man reelt vil ud og købe,
Og hvad, men der havde de i forvejen noget, der hed 12 millioner euro sådan i kontraktværdi. Det vi så det benchmarken var på, det som de skulle have, eller det som de havde efterspurgt, det var 9,5. Og det de ender med som en forhandlet, den forhandlede kontrakt til sidst, den ender så på lige godt 10 millioner. Altså en besparelse på 20% ved at forhandle med Microsoft på det, de spiller ud. Man kan sige, at det, der er vigtigt her, det er, at der er en lang række håndtag, du kan bruge i de her forhandlinger. Så når du har fundet ud af, at du betaler for meget, og du har fundet ud af, at du lægger det uheldige sted nede i den røde cirkel her, hvis det er det, du finder ud af, så er der et potentiale for at forhandle, og det skal du udnytte, og det skal du gøre ved hjælp af de der forskellige forhandlingsredskaber, der findes, og som vi altså gennemgår lidt mere detalje her klokken 2, som vi også har skrevet adskillige artikler om, og der findes også nogle Microsoft forhandlingswebcasts på vores hjemmeside, som I kan gå ind og se direkte. Ja, det er for en logistikvirksomhed, og det er jo i virkeligheden sådan samme historie, hvor vi også ser sådan lige omkring 20% reduceret omkostning fra den kontraktpris, der bliver lagt på bordet, til den, man ender med. Og det vil sige, altså, det er jo umagen værd, kan man sige, at investere noget tid i forhandling. Og det vi jo tit undrer os over, det er, at når vi kommer ud til kunder, så er det, vi først får at vide, det er, at vi er frygteligt travlt, og vi har faktisk slet ikke tid til det. Og begge dele kan jo komme lidt bag på en. Et, man ved, hvornår man skal forhandle de her aftaler, så det der med at starte i god tid, og jeg ved, det er skide irriterende, og det er jo også, fordi jeg er en far til tre børn, at jeg kan være så super irriterende at sige, hvis I bare havde forberedt jer i god tid, så var det jo ikke endt så dårligt, som det er nu. Men det er sådan, det er, ikke, med software. Altså, forbereder jeg nu i ordentlig tid, og sæt tiden af til det. Fordi jeg spørger lige for sådan en virksomhed som denne her, okay, var det ikke tiden værd at måske bruge 100 eller 200 interne timer på at spare 1 million euro? Ja. Det vil jeg mene, ikke? Det er ikke så svært en business case. Så altså, og software er en af de der ting, hvor man kan sige, altså der ligger virkelig guld på gulvet i mange virksomheder i at få forhandlet de her aftaler mere stramt. Ja, det her, det er jo bare, at vi vil jo gerne gå til det her, både benchmarkmæssigt, men jo også forhandlingsteoretisk. Jeg synes vi jo, det er super interessant, det her med at forhandle mod de facto monopolister, og det kan lade sig gøre. Vi har skrevet en bog om det, der kan man sådan læse endnu mere om det. Og så har vi altså en masse research på det. Ja, jeg tror ikke, vi kan gå meget længere derned. Nej, nu tror jeg simpelthen, vi siger det nok. Ja, altså om software. Måske lige en ting, man lige skulle nævne. Ja, det, altså, ja. Et af de værktøjer, I har, som vi måske bare lige skal nævne, det er, når man betaler for software, betaler man jo for sådan et immaterielt aktiv, der jo principielt koster 0 kroner at levere det ekstra aktiv. Altså for leverandøren, så har de simpelthen afskrevet deres udviklingsomkostning, og det vil sige, i virkeligheden er der jo meget, meget stor sådan elasticitet i, hvad de faktisk kan tilbyde tingene for. Og det man som kunde kan udnytte her, det er at sige, jamen jeg har jo også en forskellig værdi af det her software, afhængig af hvem det er, der bruger det i min organisation. Der er nogen, der bruger det meget, og der er nogen, der bruger det meget lidt. Og det er alle softwareleverandører faktisk sådan rimelig lydhøre over for, at man kommer og fortæller, at vi har altså nogen, som er sådan nogle blue collars, som bruger det meget lidt, og så har vi nogle heavy users, eller medium users, som bruger det meget mere. Og vi synes faktisk, det er rimeligt, at vi betaler mindre for blue collar end for light og medium users. Eller også det her i virkeligheden, at man har fået, det kan jeg sgu ikke huske. Men logikken er, at man vil betale noget forskelligt for de forskellige brugertyper. Det vil de fleste IT- eller softwareleverandører faktisk gerne indgå i den form for diskussion. Så det med at have noget statistik på, hvordan man bruger tingene, det giver god mening. Og det giver vi også lidt flere eksempler på i eftermiddag. Så, yes. Ja, så er der den der hypotese 8. Ja, det er jo virkelig, vi har lagt den her for ligesom at køre software videre. Og det, vi har allerede været lidt inde på det der med, hvis I lige har optimeret den underliggende infrastruktur,
jamen så de softwaremetrikker, der baserer sig på nogle altså metrikker, der har med infrastrukturen at gøre, jamen de bliver automatisk det mindre. Ikke? Og det her, det er så... Ja, det her det er faktisk et eksempel på det der, ikke? Altså, jo, hvor man siger, der er en del af de her serverlicenser, de afhænger af, hvor mange server, der ligger nedenunder, hvor mange CPU eller CPU-kerner, eller hvad nu metrikken er, der ligger nedenunder. Ja. Og der kan det være, der kan det godt betale sig lidt at kigge på, hvad det er for nogle typer af server, man har, ja. Og dermed, om man kan erstatte nogle ældre og typer med, altså ældre servertyper med nogle nyere, dels vil være billigere at drive, men måske også er så kraftfuld, så man kaster et to med en, og dermed også få et mindre footprint i forhold til de licenser, der ligger over. Så der er sådan en lang række af de der optimeringsmuligheder, som også ligger i at forny sin infrastruktur. Så vil der være nogle af jer, der siger, ja, men kan det ikke også gå den anden vej? Det der med, at man begynder at lave de her store clusters, og så lige pludselig så skal man betale for mange flere, meget mere CPU-kraft, fordi man tilfældigvis lægger en database på sådan et cluster, hvor der nedenunder er meget mere. Jo, det er også en udfordring. Så der er en optimeringsøvelse i at finde ud af, hvordan er det egentlig, vi tilrettelægger vores infrastruktur, så vi får den lavest mulige softwarebetaling. Og i bund og grund den tanke, ikke, med at tilrettelægge infrastrukturen, ikke kun efter at være teknisk sådan hvad den skal kunne, men også at have kost med ind i det, er virkelig, og det er jo fair nok, at man ikke har haft det med. Det ser vi bare ofte, at tingene er blevet designet ud fra noget performance og ikke så meget ud fra noget kost. Og det er ikke fordi det ikke skal være ud fra performance, men det skal virkelig bare være ud fra begge dele, fordi er man villig til at betale dobbelt så meget for at performance hæver sig med en ny. Sjældent er det tilfældet. Nu bliver jeg altså meget messy de her slides, ikke? Men den tænker jeg ikke. Altså, ja, jeg tror ikke, jeg vil gå så meget mere i dybden med det der. En af jer sagde, og vi lovede, at vi ville nå frem til det. Det nåede vi. Til vedligehold. Og vi nævnte det lige før, at den bagvedliggende dynamik for vedligehold, ja, det er jo, at vi har en nedadgående tendens for de her incidents og problems hen over tid. Og det betyder, at alt andet lige bør det blive billigere. Her har vi sådan en aftale, hvor vi har været ind og benchmarke den, og så siger vi, jamen det her, det gælder, det er virkelig fire applikationer. Og det her, det er et meget godt billede, hvor man kan sige, nu kigger vi på de her fire applikationer under et. Fordi de, for eksempel kunne det være, at det var fire applikationer, vi havde købt hos den samme leverandør. Og der kan man se, at der er ret stor forskel på, hvad de der fire applikationer koster i vedligehold. Men når vi kigger på dem under et, så er de 56% over benchmark. Ikke noget sådan usædvanligt syn. Og nu er spørgsmålet jo så, hvad kan vi gøre ved det? Og her er der lige flere ting, altså fordi det oplagte ville være at sige til leverandøren, jamen, vi, i stedet for de der 2,5 millioner, så vil vi betale den her 1,6 millioner, som benchmarken siger. Det kan godt være, at det ikke helt kan lade sig gøre. Når vi er nede i de her tal, som vi taler om her, hvis det her det var årlig pris, ja. Så ville det være vanskeligt fordi, at forestille sig, at man kan komme helt ned. For der er en eller anden form for minimumsbemanding, leverandøren skal stille til rådighed. Hvis det her det var den, og det er den årlige pris. Mm. Så hvis det her det er den årlige pris, så kan man sandsynligvis ikke, kan man ikke være sikker på, at man kan komme ned på 1,6. Det kan være, at leverandøren siger, at jeg skal have to fuldtidsressourcer allokeret til din aftale, og så bliver det 1,9 eller et eller andet andet. Ikke? At leverandøren vil fastholde, at minimumsbemandingen, til trods for, at der ikke er særlig meget aktivitet, altså minimumsbemandingen, for at man er klar til at tage telefonen på et vilkårligt tidspunkt, hvor der måtte opstå et problem, at den vil kræve et lidt større beløb. Og vi tager jo også minimumsbemanding med i vores benchmark, men derfor kan det jo godt være, at det lige præcis for den her leverandør, man nu har en aftale med, ikke lader sig gøre og så altså justere ned på markedet, sådan, fordi de har et setup, der ikke tillader den type specialisering eller et eller andet. Der har vi så nogle kunder, der har gjort det, at de har sagt, jamen jeg har en bred vifte af vedligeholdelsesaftaler,
hos forskellige leverandører, og hver leverandør kommer jo og fortæller mig, at der er sådan en eller anden minimumsbemanding, og derfor kan jeg ikke komme særlig langt ned. Og der kan, kan diskussionen jo være, om ikke det kan betale sig at konsolidere det hos én leverandør. Ja. Altså konsolidere vedligeholdelsesopgaven af relativt stabile applikationer med relativt få incidents hos et færre antal leverandører. Det vil der ofte være ret store penge at hente i, hvis man har sådan en bred applikationsportefølje. Der kan i øvrigt også være nogle andre afledte fordele ved at gøre det, som handler om for eksempel altså et sted at henvende sig, hvis der er integrationsudfordringer mellem applikationerne, så er det nu applikationer, der bliver vedligeholdt af den samme leverandør, det vil sige alt andet lige nemmere at håndtere. Det er klart, at der er noget vidensoverførsel, noget transition i at flytte ting fra en leverandør til en anden, men applikationsvedligehold er en god ting at starte, altså det er en god hypotese at have. Kig på de store først, kig på de mange små, der har kørt i mange år, derefter at kigge på muligheden for at reducere prisen, konsolidere og hente en besparelse på vedligehold. Og endelig, så er der der, hvor, og det ser vi faktisk mere og mere lige for øjeblikket, det er, at vi ser indsourcet vedligehold. Indsourcet vedligehold bliver i stigende grad en udfordring for virksomheder. Man har nogle systemer, man har bygget internt og vedligeholder internt. Og over tid bliver der lavet mere og mere, altså over tid går man siger, antallet af incidents per system går ned, men antallet af systemer vokser, og derfor er der måske i nogle af virksomhederne, ser man faktisk, at der samlet set er en svagt stigende tendens i vedligeholdelsesbyrden, simpelthen fordi den der installed base af kapacitet eller af funktionalitet er vokset voldsomt over tid. Og her kan udfordringen blive, da det er svært at tiltrække og fastholde udviklere, så kan det også være vanskeligt at få gennemført den her vedligeholdelsesaktivitet internt. Altså, for en udvikler er det federe at lave nye systemer, end at vedligeholde gamle. Og hvis man pludselig finder sig selv sidde og vedligeholde de systemer, man har bygget de sidste 10 år, det bruger man over halvdelen af sin tid på, så vil der være nogle udviklere, der vil være tilbøjelige til at prøve at komme over en anden virksomhed. Simpelthen for at slippe for den mængde kedelige arbejde. Og i den situation kan det betale sig at kigge på outsourcing af vedligehold. Og det ser vi faktisk flere og flere kunder kigge ind i nu. Outsourcing af vedligehold, simpelthen fordi det er svært at fastholde opgaven internt, men også fordi der faktisk kan være nogle penge at spare i at gøre det, fordi man gennem outsourcingen, og det ved jeg ikke, om vi lige har en slide på her, ja, det ligger jo nede i den der resource composition, som jo sådan er en cost driver for det her. Ved at outsource, der har man også muligheden for eksempel at nearshore det, lægge vedligeholdelsesopgaven til for eksempel Polen, eller måske endda det sted offshore den til Indien eller tilsvarende. Og dermed får man jo også en lavere omkostning. Det her skal man jo kigge som sådan, det er jo en sourcing-strategisk beslutning at tage noget, der er in-house og køre det og outsource det. Det er simpelthen mere dramatisk end at genforhandle en vedligeholdelsesaftale med en eksisterende leverandør. Så det er nogle af de muligheder, man har i spil. Ja, det er det, der driver omkostningerne, har vi været igennem. Og så kan man jo altid gå ned og kigge på elementer i sin vedligeholdelsesaftale eller cost-driver for vedligeholdelsesaftaler. Og det kan være sådan noget med, der kan være nogle sammenhæng mellem vedligeholdelsesaftalen og softwareaftalerne, som er ikke optimalt. Hvad er det, man har aftalt med leverandøren i forhold til, at antallet af incidents faktisk burde falde? Det kan være, at man ikke har, at slag- og scope-beskrivelserne er ufuldstændige. At man har den der overlappende funktionalitet mellem aftaler, så man faktisk får vedligeholdt den samme funktionalitet flere steder. Mm. Og så kan der være det der overhead. Og den der med femeren der med det der overhead, hvordan er det, man gennemfører vedligehold? Ja. Nogle steder er vedligehold et spørgsmål om, at man har en helt simpel vedligeholdelsesaftale, hvor man ringer ind, melder en incident eller et problem, det bliver løst, og man får det retur. Andre steder er der lagt alt muligt governance rundt om. Det kan være, at man måske gør det inde i sådan et agilt setup, hvor der er scrum masters og kanban-ceremonier og alt muligt rundt om, som rent faktisk driver omkostningen opad.
Og det har vi målt på. Og derfor så kan det også betale sig at kigge nogle gange på, hvordan er det, man rent faktisk gennemfører det her. Ratecard, altså hvad er det, vi betaler per time? Ja, det kan også bare være, at man har indgået en dårlig aftale der, eller at priserne har flyttet sig op, hvis for eksempel offshore, hvor vi har set nogle ting blive billigere. Ja. Der er ting, der også flytter sig på det der marked, eller det kan også være, at man bare har ramt nogen, der har været dyre fra start af. Ja, og så er der det der med, hvad er det, man har prisbeskyttelse og volume discount til sine aftaler. Ja, det er sådan en, hvor vi har været ude hos nogle kunder, og så har vi kigget på en masse systemer. Og det er jo ikke unormalt, at det ser sådan her ud, Ja, man har en masse applikationer, som der skal vedligeholdes, men der er utrolig lidt arbejde på hver app, men dermed lidt den der minimumsbemandingssnak. Det kræver noget at have ressourcer til at kunne gøre noget ved dem alle sammen. Ja, fordi når der sker den der ene ting på langt ned ad halen der, ja, så skal den jo rettes. Så, men der er ideen det der med, kan det betale sig at tage måske et ordentligt stykke af halen og konsolidere det hos en leverandør? Ja. Og så bare, er der nogle af de her ting, vi kan lukke, ikke? Altså især der er der ikke noget overlappende funktionalitet i vores applikationsportefølje. Og noget, der måske i bund og grund bare ikke er pengene værd. Det kan godt være, at der er nogen, der bruger det, men vi bruger det så sjældent, at der ikke er noget at gøre. Det er jo ikke fordi, det her er brug, men det her, det var meget aktivitet, der er på vedligeholdelsessiden, men det kan jo... Altså, man skal kigge på, hvad er værdien i forhold til, hvad er det, vi betaler for hver af de her. Og så kan man diskutere, hvis man for eksempel forestiller sig, at det var et hospital. Altså, det var en region, en sygehusregion, bare for at tage et eksempel. Ikke? Så ser man jo ofte, at så er der sådan en frygtelig bunke specialapplikationer. Det er ikke nogen, man bare kan vælge fra. Der er en til de der øjenlæger, du ved. Ikke? Sådan en eller anden applikation købt i Israel eller et eller andet sted. Et eller andet, ikke? Som ligger dernede langs, ned ad halen der. Og det er et system, vi bruger. Vi har en aftale med de der israelere om, at de vedligeholder den her løsning, som man betaler, og de står standby. Det betaler man 500.000 for. Mm-hmm. Og der er en incident hver fjerde måned, og sådan er den stil. Ikke? Nu skal man spørge sig selv, hvad er det egentlig for en slag, man har brug for? Altså, hvor vigtigt er det, at de her ting bliver rettet fra dag til dag? Er det 500.000 værd? Mm-hmm. Og så kan man jo netop sige, hvis man så siger, at vi vil faktisk gerne betale for sådan en best effort. I garanterer, at I kan rette det, men I garanterer kun, at I kan rette tingene inden for en uge, eller hvad det nu måtte være. Så I har ikke nogen, garanterer ikke nogen minimumsbemanding. I garanterer, at der er nogen hos jer, der kan på et eller andet tidspunkt rette den her fejl. Og så er det ligesom sådan, så kan man spænde sådan et interval ud og begynde at diskutere, hvad skal det så koste. Og så vil man jo typisk overgå til sådan en ren time material betaling. Det vil sige, når der er noget galt, så betaler vi for, hvor mange timer I bruger på det. Mm. Og så betaler vi et eller andet beskedent beløb for, at I dog er her. At I dog garanterer, at I kan gøre det, men ikke fra dag til dag, for eksempel. Og det er jo den der type diskussioner, man skal have ned langs halen. Hvad er det egentlig værd? Ja, nu tror jeg, vi har drevet den her pointe længe nok. Ja, det var sådan en... Det er lidt gammel grad. Ja, det er ligegyldigt. Ideen er men det er ligegyldigt, fordi det holder jo stadigvæk, ikke? Altså det her med at sige, incident baseline, den falder altså ret dramatisk her. Det her, det er sådan en sundhedssektor eksempel. Yes. Ja. Ja, måske lige lidt om det her med, hvad der er med til at drive... omkostninger. Det er klart, at den her, hvor ressourcerne, der laver vedligehold, de sidder henne, har en kæmpe indflydelse. Ja. Og typisk vil det være sådan, at hvis man har bedt en outsourcer om at gøre det her fra starten, så vil de ofte have en faldende mængde af lokale og en stigende mængde af offshore ressourcer hen over tid. I takt med, at applikationen bliver mere og mere moden. Og det kan man jo forsøge at emulere. Ja, og netop også bare tage det som en del af dialogen og sige, jamen det er jo fair nok, men nu 70% af vores tickets bliver nu løst offshore. Det er noget andet, end det var, da vi gik ind, og det er jo helt færdigt. Niveauet er det samme. Vi skal bare have en billigere pris, fordi I har en lavere omkostning ved at levere det til os.
Og det samme er snakken omkring, jeg kan ikke huske, om vi har den med, men om man går over til mere og mere juniorressourcer fra, det er seniorressourcer, ja netop, ikke? At det er også juniorressourcerne, der fylder mere og mere i den, altså over tid. Hvilket er helt fair, så længe man, at serviceniveauet er det, som er det efterspurgte. Det er bare en måde, en leverandør kan spare penge på, men det kan jo så også netop komme kunden til glæde, at man nu kan levere det her til en langt billigere omkostning, end man gjorde i starten. Og det er klart, at her har de store outsourcing-leverandører nogle muligheder, som man ikke har, når man er in-house. Ikke? Ja, når man kører tingene in-house. In-house er man jo typisk henvist til, at det skal være lokale ressourcer, og så er der en mindre fleksibilitet i forholdet mellem junior- og senior-ressourcer. Ikke? Så det er også grunden til, at en outsourced løsning kan blive betydeligt billigere end en insourced løsning på vedligehold. Og hvis man kigger på al den IT-funktionalitet, der er bygget her i landet, så er det fuldstændig illusorisk at forestille sig, at den skulle kunne vedligeholdes med danske ressourcer. Altså det, Danmark kører. Danmark, der er lys i lampen her i Danmark, alene fordi, eller ikke alene fordi, men forudsætningen for, at der er lys i lygten her i Danmark, det er, at en stor del af vores IT, den bliver faktisk vedligeholdt af nogen, der sidder uden for landets grænser. Ratecard benchmarking er jo sådan en rimelig simpel ting, ikke? Altså, hvad betaler vi i timen for forskellige typer af ressourcer? Når vi siger simpelt, så er det jo ikke mere simpelt, end at det er jo ret vigtigt, at man bryder det ned til de rigtige typer af ressourcer, det vil sige sammenligner seniorressourcer i den aftale, man har med markedsdefinitionen på seniorressourcer osv. Og at man husker at holde øje med, at der er en pris, hvis det er Danmark, en pris, hvis det er i Polen, en pris, hvis det er i Indien, der er en helt fjerde pris, hvis det er en inder, der bliver fløjet til København, altså det vi kalder landede ressourcer. Og så kan det være, at man betaler en blended rate, og den er jo så udtryk for en eller anden form for vægtning af de indgående ressourcetyper. Alt det kan man benchmark. Og der kan man sige, hvad er den rimelige pris? Det er jo lidt af en jungle med alle de her titler og roller. Så det handler også om i bund og grund at finde, hvad kræver det sådan rent sådan teknisk og erfaringsmæssigt at kunne udfylde den her rolle, vi nu har defineret som en senior release manager eksempelvis. Ja. Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi er ved at være der, hvor vi... det er meget indviklet det her. Ja, det er lidt tilbage til den her ligger sådan lidt i grænselandet mellem helpdesk og vedligehold. Altså fordi typisk så kommer de her forespørgsler jo ind gennem helpdesken, og så first og second line, og så rammer den jo sådan en eller anden form for incident management proces. Og det man jo kan, det er, at man kan jo begynde at kigge på de individuelle medarbejdere og deres evne til at, altså hvor lang tid er de om at løse forskellige typer af problemer. Det kan man lave alt muligt statistik på, sådan produktivitetsstatistik og effektivitetsstatistik, hvis det er sådan, at man har nogle hypoteser om, at problemet ligger derude, hvor vi modtager problemet, snarere end der, hvor vi løser problemet. Ja, det tror jeg ikke, jeg vil gå så meget. Det sidste, vi har mange webcast dedikeret til hele cloud-området. Så meget, meget kort. Jeg tror, jeg bruger 3 minutter på det, jeg lover mig selv nu. Så vil jeg sige, det kan altid betale sig at kigge på, om det er altid en god idé at have et styr på, om man har sin kapacitet liggende det rigtige sted. Det vil sige in-house, on-premise, outsourced klassisk, eller i skyen, eller i en eller anden blandingsform. Og der kan man sige, det her med at lave sådan en cloud financial assessment, det er altid en god idé. Altså, finde ud af, hvad kan egentlig betale sig at flytte? Ja, fordi der er i hvert fald hersket lidt en idé om, at det bliver altid billigere, hvis man flytter i skyen. Og det er, nu, det ved jeg ikke, om den stadig hersker. Vi har i hvert fald kæmpet lidt for, at det ikke er det, der er sådan, vi taler om skyen. Fordi det kan godt blive billigere at gøre det i skyen, men det kan også sagtens blive dyrere end at gøre det ud for skyen. Så det kræver, at man gør det på den rigtige måde, før man overhovedet er i, altså lidt som vi viste den business case meget tidligere. Hvis man ikke gør det ordentligt, kan det faktisk hurtigt blive dyrere og mere uoverskueligt at styre.
Så der skal også noget governance på plads i forbindelse med, at man begynder at købe cloud i stedet for noget mere on-premise. Det her består jo både af en teknisk analyse, sådan en migration plan, og noget technical due diligence ude til venstre. Altså, hvad kan vi overhovedet flytte i skyen? Og det findes der alle mulige værktøjer til. Der er mange leverandører, der kan hjælpe jer med at finde ud af og analysere på jeres eksisterende setup, hvilke dele, der umiddelbart lader sig flytte i skyen, og hvad for noget, der er svært. Og så kommer der i virkeligheden en mere finansiel analyse, som handler om, hvad vil det koste at flytte i skyen, men hvad vil det koste i skyen? Og det er der, du brugte tidligere ordet FinOps, som vi taler, som handler om, at man laver denne her financial operation, altså at man løbende optimerer det, man har i skyen. Ja, at man decideret har en rolle, som sidder og holder øje med kosten altså i skyen, og sætter nogle guardrails op for, hvad er det, man må og ikke må, når man designer nogle landing zones, eller skruer en ny VM op. Og sådan. Altså, hvad er det for nogle maskiner, vi bruger? Hvad er det for nogle greb, vi bruger til at holde det nede? Hvad er det, har vi vores egne licenser, vi kan bruge fra tidligere, som vi ligesom bare tager med op på den nye server osv. Præcis. Der er gode cloud management og FinOps webcast på vores hjemmeside, som I kan gå ind og kloge jer yderligere på i forhold til dem. Så med det her er vi jo sådan set nået igennem vores 10 hypoteser. Og I er meget velkomne til at tage fat i os. Vi har jo sådan en ordning her i huset, hvor vi siger, at vi laver det, vi kalder et health check af aftaler. Hvis I har en aftale, hvor I er i tvivl, send den til os, og det er gratis, så giver vi jer et bud på, om vi mener, det kan betale sig at benchmarke den. Og det vil sige, at I får sådan en rød, gul, grøn markering af aftalen. Grøn betyder, at det her det er en fin, fin aftale. Den skal I ikke gøre så meget ved. Gul betyder, hvis I har nogle røde aftaler, så tag dem først. Fordi rød betyder, at den her aftale, der er helt stensikkert nogle millioner at hente i at gøre noget systematisk med den. Ja, og pointen er jo netop altså med det her, er, at det er en god idé at gå til det her lidt ud fra den samlede portefølje, i stedet for, altså ikke at man skal analysere hele, men man ligesom bare lige tager overblikket, og så ud fra de her, det man nu kan, lynhurtigt lige får sig en assessment af, hvor er det, der er størst mulighed for at finde noget, før man så går i en dybere analyse af de enkelte. Fordi på den måde kan man prioritere indsatserne og hurtigt på den måde finde de her besparelser. Vi har lige været igennem et forløb med et større forsikringsselskab, hvor vi faktisk har gennemgået på altså stort set alle aftaler over en vis volumen, og så udvalgt, jeg mener det er 15 aftaler, som så er gennemgået sådan mere systematisk, både benchmarking, genforhandlingsproces og efterfølgende sådan implementering af den nye aftale. Og det er jo et trecifret millionbeløb, den her forsikringsgigant har sparet ved den her systematiske proces, som så også er løbet over, jeg mener det er halvandet år efterhånden, ikke? Hvor man så har taget sådan en meget systematisk cost-out. Altså generelt er det jo så, altså generelt er der jo, når vi kommer til hardware-kategorien, så er der ligesom to ting, der er vigtigt. Den ene, der er mange ting, der er vigtige, men der er to ting, som jeg gerne lige vil understrege. Det ene, det er den der hele right-sizing-analysen. Altså det er den der vurdering af, køber vi rigtigt ind? Køber vi det rigtige antal? Køber vi de rigtige typer af komponenter? Er vores setup økonomisk optimalt, såvel som teknisk optimalt? Ikke? Så det er det første sted. Og nogle gange ligger den store besparelse i virkeligheden i at dekommissionere ting, der ikke var nødvendige, eller købe større komponenter, der erstattede en masse mindre, eller sådan noget i den stil. Ikke? Så det er den ene del. Så kommer der det her med selve indkøbet af hardware. Altså, hvor dygtig er man til at indkøbe hardware? Og der kan man sige, hardware er jo en af de kategorier, hvor der er relativt lille margen i forvejen. Men der er jo altid noget at hente i godt indkøb. Så med Cisco, som med andre hardware-komponenter, der gælder det om at sikre sig, at man har, altså man er på en skarp pris. Det kan man jo benchmarke sig til.
men også at man køber ind under de rigtige vilkår, at der er den rigtige maintenance med, så man altså ikke skal købe den til efterfølgende eller selv skal stå for det og så videre. Så både vilkår og priser er rigtige. Og en sidste måske trivial ting at nævne, men det er alligevel ikke så trivialt, fordi vi ser det stadig ske, at man også ligesom aligner med, hvad er vores implementeringshastighed af det her? Hvornår kan vi skifte ud, sådan, så det ikke at man ikke bare køber hardware til at stå på gangene for lynhurtigt, hvis det har stået der et år, så har du mistet det år i dens levetid, altså i forhold til support og det lige. Så også det der med lige at få teknikerne deres kapacitet til at få installeret alt det her, om det er netværk eller server, at det kræver også, at der er plads til det i kalenderen. Ja, vi har en kunde, hvor vi netop var forbi, hvor de står simpelthen fysisk i gangene nede i driftsafdelingen. Ja, de står i gangene. De der hardware-komponenter, hvor man kan sige, okay, altså ikke alene har I ikke fået dem installeret, men I har jo betalt for dem, og de, lige nu står de og bliver afskrevet, mens de står pakket ind i plastik på gangen. Ikke? Mm. Og der kan man sige, og derfor kan et vilkår, der er ret vigtigt at forhandle ind med en leverandør, det er at sige, jeg køber de her 500 netværkskomponenter, men jeg køber dem til leverance, så mange her i januar, så mange i februar, så, altså at det kan godt være, at vi laver en samlet aftale, men det er ikke helt uvæsentligt, hvornår de, som du siger, bliver leveret. Så jeg vil gerne have storkunderabatten, men jeg vil også gerne have dem leveret ud over tid, sådan som en afskrivning, altså så jeg ikke står og afskriver på udstyr af stående på lager, for det er jo helt åndssvagt. Og det øger jo den samlede driftsomkostning. Og hvis man så lige skal tage en CO2-krølle på det her også, jamen så kan man faktisk også, hvis man vil være god ved CO2'en, så i stedet for at aftale, at tingene skal komme inden for 2 uger, fløjet ind fra Kina, hvis man så aftaler, at leverandøren har måske 90 dage til at levere det i stedet for, så dels kan man spare nogle penge, men man kan også få et helt andet CO2-aftryk i den her transport, fordi så kan de sejle det ind til Danmark, i stedet for at flyve det her hardware ind til Danmark, hvilket betyder rigtig meget, når vi snakker hardwares transportaftryk. Tak for i dag. Tak for i dag.